Så er vi på banen igen. NBA Playoffs starter i dag. Så derfor laver vi en bracket, hvor jeg simpelthen forudser, hvem der vinder det hele. Men selvfølgelig husk, at min ball knowledge er så høj, så alt jeg siger her, det er gyldent. Men lad os starte med Western Conference 1 seed mod 8 seed. Thunder mod Pelicans. Pelicans kommer til at være uden sejren højst sandsynligt hele serien. Og jeg tror ikke rigtigt, det er nogen konkurrence. Det er OKC vinder. Jeg vil ikke sige et sweep, men i hvert fald i 5. Jeg havde ellers håbet, Pelicans kom langt, og det så også rimelig varmt ud til slutningen af sæsonen, men de slippede lidt til sidst og endte med at blive 8 seed desværre. Jeg ved ikke, hvis det havde blevet 6 seed eller sådan noget, jeg kunne se den vende over Timberwolves lidt mere. Men OKC, de ser ud til at komme langt i år, så det bliver sgu dem. Clippers og Mavs. Den har vi jo set på gang nu, det er vist tredje matchup de sidste 4 år, og Clippers har taget den hver eneste gang. Men det her Mavs hold er meget bedre, nok det bedste Mavs hold, som Luka nogensinde har haft. Og jeg tror Mavericks tager den. Men jeg tror det bliver en hård serie. 7 kampe vil jeg gætte på. Fordi det vil jeg ikke. Kawhi ser ud til at have nogle knæsmerter igen. Og James Harden er lidt uforudsigelig, når det kommer til playoff præstering. Og jeg tror Mavericks endelig tager en for Clippers. Regner jeg i hvert fald med, altså. Luka han kommer nok til at komme med sit bedste game. Så det vil jeg se frem til. Timberwolves Suns er også lidt crazy, men altså de fleste har nok troet, at det ville være den anden vej, at det ville være Suns taget home court advantage mod Timberwolves, hvis de skulle møde hinanden. Men det har været præget af skader desværre. Eller desværre, jeg hader Suns, så jeg har ikke rigtig haft noget imod det. Og Timberwolves har været en af de varmeste hold i hele ligaen. Med Anthony Edwards og Rudy Gobert er tilbage til sin form. Så jeg tror, at Timberwolves tager den. Og jeg tror ikke, det bliver særligt svært, faktisk. Fordi jeg tror ikke, altså KD, Bradley Beal eller Devin Booker kommer højst sandsynligt til at løbe ind nogle skader. Og alle skal være raske for at overhovedet have en mulighed for at vinde. De vinder fandme ikke med Grayson Allen, det er 70 mil. Så ja. Ikke særlig svært beslutning. Og det er det faktisk heller ikke her. Nuggets Lakers, jeg er lige på grænsen til at sige, at Nuggets sweeper dem igen. Det gør de nok. Altså, jeg vil ikke sige, at Lakers holdet i år er bedre end det var sidste år. Jeg kunne forestille mig, at D'Lo han bliver, altså hvis han kommer til at starte i de første par kampe, bliver i hvert fald bænket hurtigt. Og hvis jeg var Lakers, så bliver jeg højst sandsynligt start Gabe Vincent bare fra starten af. Det kan godt være, at han har været skadet det meste af sæsonen, men han har vist, han har erfaring, når det kommer til at spille mod Nuggets i postseason og i finalen for den sags skyld. Så jeg synes, du burde starte ham. Det ved jeg ikke, om de kommer til at gøre, fordi han ikke har fået så mange reps i år. Men ja, Lakers. I vinder fandme ikke med LeBron. Ej, jeg hader ikke LeBron, men han er for gammel, desværre. Og nu... Det her, det er nok muligvis den sværeste at forudse i forhold til, at det er 1 seed mod 8 seed. Celtics seed, som er en serie, vi har set rigtig meget de sidste 10 år, for den sags skyld. Hvor Heat nærmest har taget den hver gang, lige bortset fra 2022, hvor det blev til Game 7. Og... jeg ved ikke, altså... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til den her. Man skulle tro, altså Jimmy Butler er skadet med en MCL. Og de er altså... de så nogenlunde lige så ringe ud, som de gjorde i regular season sidste år. Og de mistede nogle nøglespillere sidste offseason med Gabe Vincent og Max Strus. De har Terry Rozier. Jeg ved ikke, hvad man vil kalde en opgradering over
dem for den sags skyld, men... Tja... Celtics i 5. Og det er nok den, jeg kunne forestille mig, at jeg kommer til at fortryde mest, når jeg ser tilbage på. Ligesom sidste år, der troede jeg nemlig, der var det jo Bucks Heat i første runde, hvor jeg så troede Bucks ville tage den i, jeg kan ikke huske, om det var 6 kampe, hvor det blev fuldstændig knippet i røven af Heat i første runde. Så jeg kunne forestille mig, at det her ville være 2024-versionen af den playoff-serie. Men igen, Celtics har lignet det bedste hold i hele ligaen hele året, så det ville komme meget bag på mig, hvis at det skete, i hvert fald hvis det skete i 5 kampe fra Heat side af. Så jeg vil sige Celtics største sikre, men også, du ved, så sikkert er det heller ikke. Og den her, Cavaliers Magic. Her kommer nok mit muligvis største hot take. Der kommer også lidt bagefter, men jeg tror Magic tager den i 6 kampe. Og det håber jeg også, det gør. Det er en af de hold, jeg hæpper på til muligvis at komme langt. Jeg regner ikke med, at de vinder det hele i deres første år som en contender, eller hvad man vil kalde dem. Men jeg tror sgu Cavs bliver exposed, ligesom sidste år. Det blev skidt på af Knicks. Og jeg tror, det kan ske igen i år. Altså, Magic Big Man, du er Wendell Carter og Jonathan Isaac og sådan noget der. Jeg tror godt, de kunne mobbe Jared Allen og Evan Mobley lidt som Mitchell Robinson og Isaiah Hartenstein gjorde sidste år. Og ja, jeg tror ikke Cavs har det i sig. Og det kommer også til at lede op til, at Donovan Mitchell muligvis bliver traded i offseason. Fordi han er jo ikke tilfreds med, hvad der sker derovre lige nu. Men jeg tror, Magic vinder. Men igen, Cavs skulle også tage den, men jeg synes bare ikke, at de har vist særlig meget. Når det kommer til playoff-succes de sidste, eller siden sidste år. Og de har ikke set markant bedre ud, end de gjorde sidste år i regular season. Så. Og desuden har de også haft tonsvis af skader. Både Darius Garland og Evan Mobley missede flere uger med skader, som nok har gjort holdkemien lidt mere rusten, kunne man forestille sig. De har dog fået lidt mere shooting. De har Max Strus nu. Og Isaac Okoro har også spillet lidt bedre, hvis jeg husker rigtigt. Men jeg tror ikke, det kommer til at være særligt. Ja, jo, det bliver til. Men jeg tror, Magic tager den. Og her, mit næste hot take allerede. Pacers Bucks. Igen, Bucks er en af de hold, jeg er mindst glad for. Og de kommer ikke til at have Giannis i første runde. Og det er derfor, jeg tager Pacers over dem. Selvom Pacers heller ikke har været specielt imponerende i sidste halvdel af sæsonen. Selv efter de traded for Pascal og Siakam. Men jeg tror ikke, der skal særlig meget til for at slå det her Bucks hold. Især uden Giannis, og især med Doc Rivers som træner. Jeg regner næsten ikke med noget for det her Bucks hold overhovedet. Altså jeg vil næsten gå så langt og sige, at det bliver 5 kampe. Fordi jeg tror så lidt på Bucks. Og det gør jeg også, selv hvis de havde Giannis. Men nu har de ikke Giannis. Så jeg tror ikke, det er til diskussion, at de får smask af Pacers. Og det er også, altså, det er ærgerligt for det, altså, det er 2 hold, der har været lidt oppe på toppen sådan her sæson, i in-season tournament og sådan noget. Så det er ærgerligt, at Bucks ikke er i fuld styrke, men igen, det der sker. Bucks, de vandt jo en titel på baggrund af skader, så kan de lære det, kan man sige. Og jeg ved godt, det kommer fra Nets-fan, så jeg er lidt salt, når det kommer til det. Men de kommer ikke videre igen, og jeg ved ikke, hvad det har betydet for Giannis' fremtid i Milwaukee. Og man ser det som et værdigt sted at være i, at blive ved. Selv efter at de gik så langt som et trade for Dame, hvilket ikke rigtig er blevet til det, som de havde håbet. Han har taget, jeg vil ikke sige, at hans alder er begyndt at vise, men han har i hvert fald ikke været lige så efficient, som han var sidste år, hvor han havde muligvis den bedste sæson i hans karriere. Og den her kontrakt, den ser heller ikke pæn ud. Den er Dame-kontrakt, som varer mange år endnu, eller i hvert fald 3-4 år endnu, hvis jeg husker rigtigt. Ja. Så selvom Pacers ikke har set særlig imponerende ud, så tror jeg stadig, de tager den. Og så det sidste first round matchup, Knicks 76ers.
Jeg vil også sige, at det her det er en af de lidt sværere at forudse. Jeg har faktisk lagt mærke til det lille trend, at jeg føler, at de to, altså dem som man skulle tro var de to nemmeste serier, play-in-holdet mod en af de højeste seeds, føler jeg har været de sværeste at forudse. Og Sixers er jo lidt interessant case, fordi de var jo et top 3-4 seed første halvdel af sæsonen, da Joel Embiid han spillede som en af de bedste basketballspillere de sidste 20 år eller sådan noget, hvor han average 36 og sådan noget. Men så blev han jo skadet i januar, og det har selvfølgelig betydet, at Sixers de er faldet ned i standings, og simpelthen ender op som et play-in-hold, som muligvis har et top 4 seed hold i sig. Men igen, Sixers har ikke været særlig imponerende i playoffs, både med Ben Simmons, James Harden og nu mere dybt omkring Joel Embiid. Jeg ved om det kommer til at ændre sig. Og Knicks har også, på trods af alle de skader Knicks har haft, har de lignet en af de bedste hold. Hvilket piner mig at sige, fordi jeg er en kæmpe Knicks-hater. Jeg hader dem så meget som Nets-fan. Og jeg ved faktisk ikke, jeg tror det bliver en spændende sag. Jeg tror det bliver Knicks i 7. Jeg tror det bliver... Ja, jeg tror det kommer til at gå frem og tilbage. Og jeg håber det bliver tæt, fordi altså, jeg kan lide nogle af holdene. Jeg er heller ikke specielt tilfreds med, eller glad for Sixers, men nogen skal jo vinde, kan man sige. Og det tror jeg bliver Knicks. Så er vi nået til anden runde. Thunder Mavericks. Det bliver Thunder i 5, tror jeg. Altså Mavericks har set meget god ud i anden halvdel, efter de traded for flere big men, PJ Washington og Daniel Gafford. Men jeg tror ikke det er nok, simpelthen. Og igen, mange de er ret høje på OKC, selvom at de ikke rigtig har bevist noget i playoffs siden boblen, hvor det mere bare var Chris Paul showet. Men jeg tror ikke, der er en grund til at folk er så høje på dem. De har trods alt vundet 57 kampe og er blevet one seed, hvilket er ikke som det er den tredje bedste record i OKC hold historie. Så de ved hvad det laver, tydeligvis. Om det så også bliver båret over i en playoff indstilling, må vi se. Men jeg føler det er meget sikkert at sige, at de er et bedre hold end Mavericks. Selvom Luka han er fucking ham, og muligvis er MVP i år. Men ja. Timberwolves Nuggets, en playoff serie vi også så sidste år. Dog er Timberwolves blevet meget stærkere siden da, mens Nuggets mere bare har trædet vande, eller hvad man kan sige. De er jo verdensmestre. Men må ikke Nuggets også tage den i 6 kampe. Altså hvad man kan sige, forskellen på det her Timberwolves hold og det sidste år, altså holdet så alligevel meget entydigt. Jeg kan ikke huske præcis hvor meget der ændrede sig, altså hvad kan man sige. Jeg vil næsten sige, den største ændring er bare Anthony Edwards har taget et leap, og Rudy Gobert tilbage til sin tidligere form som Defensive Player of the Year spiller. Og så har ham og Karl Anthony Towns selvfølgelig også haft mere tid til at, hvad kan man sige, gel sammen som to big men. Men vi har da endelig fået det hold, Timberwolves hold, som vi troede vi ville få sidste år. Men det er stadig nok til at slå Super Nuggets. Mestrene, som kommer til at gå meget langt, som vi kan se senere. Og ja, man kan også sige, Nuggets, ja, de har mistet noget dybde i Bruce Brown og Jeff Green og sådan noget der. Men Reggie Jackson er steppet ind i en lidt større rolle, og Peyton Watson er også udviklet sig til en dejlig lille roleplayer. Så jeg tror ærligt talt ikke, at dybden er et særligt stort problem. De har stadig den bedste starting five i hele ligaen, i min mening. Så ja. Desværre Timberwolves, det kan være I får den næste år. Celtics Magic ligner ikke en temmelig svær serie at forudse, når man bare kigger udefra. Men nu kan jeg ikke helt huske præcis, men jeg føler at de sidste 2 år har Magic virkelig
haft Celtics nummer. Jeg tror, de har slået dem. Jeg tror sidste år, der tror jeg nærmest Magic sweepede Celtics season-serien. Eller jeg tror, det var sådan 3-1 Magic. Eller sådan noget i den stil. Så Magic har virkelig været god til at slå Celtics på det sidste. Men jeg ved ikke, om det også bærer over i en playoff-indstilling, hvor Celtics naturligvis er meget mere erfaren. Så det bliver nok Celtics in 5. Som igen er det bedste hold, har været det bedste hold i regular season i ligaen. Og som I kan se også bliver en finals hold, eller hvad man kan sige. Ja, ikke flere spoilers, bare roligt. Pacers og Knicks er ikke temmelig svært. Jeg tror bare Knicks de smasker dem, eller hvad man kan sige. Ja, altså igen, Pacers er ikke det mest imponerende hold. Tyrese Haliburton har også været relativt skuffende efter første halvleg af sæsonen. Har faktisk set markant dårligt ud efter de traded for Pascal og Siakam, hvilket er lidt bekymrende, kan man sige. Han er måske ikke... Altså jeg ved ikke, hvor mange der tænker det samme, men jeg ved ikke, om han er en first option. Eller man skal tænke lidt større i forhold til at få en anden stjerne ind. Men det finder vi ud af. I forhold til, hvordan han præsterer i playoffs. Hans første playoffs i hans karriere, hvis jeg husker rigtigt. Ja, jo. Så det ser vi vel. Og så er det Conference Finals. Thunder og Nuggets. Og lige nu er den sådan lidt svær at forudse. Jeg kan forestille mig, jeg tror jeg har et mere klart billede af det efter første runde, hvor jeg ser, om OKC virkelig er like that, eller de bare nogle svindlere, der ikke kan vinde. Men for nu tror jeg bare, at jeg ser Nuggets til 7. Det er nok det sikreste at sige, fordi vi ved, at Nuggets er værdige finalehold og mestrehold, for den sags skyld. Så jeg tror simpelthen, det bliver Nuggets finale igen. Og ja, der er det ikke et spørgsmål. Celtics, de skal nok tage sig af Knicks rimelig nemt, tror jeg. Igen, de er det bedste hold. Altså, det er en massiv skuffelse, hvis de ikke kommer i finalen. Og jeg tror, Heat er den største udfordring, de kan komme op imod. Med mindre at Bucks på magisk vis slår Pacers, Giannis kommer tilbage, og de lige pludselig viser noget, de ikke har vist siden regular season sidste år. Hvilket er meget usandsynligt, hvis du spørger mig. Og så er det simpelthen finalen. Nuggets Celtics er nok den finale, mange har i kortene. Inklusive mig. Og jeg ved ikke, hvem folk vælger mest. Der er altså Celtics, som mange vil sige er betydeligt bedre, eller ikke betydeligt bedre, er et bedre hold. Men Nuggets har været der, og har været mestre, eller er mestre stadig. Jeg tror, det bliver Nuggets til 6 kampe. Fordi hvis Celtics skal vinde, så skal Jason Tatum spille op til hans superstjerne-status. Og det virker, man kommer til at gøre. Han var lidt shaky sidste år, i hvert fald især i... han endte alligevel med at få den hjem igen mod Sixers, men der var et tidspunkt, hvor han så virkelig fortabt ud. Da Sixers kom foran 3-2. Og så selvfølgelig mod Heat, der var han også lidt et spøgelse, i hvert fald de første 3 kampe. Og så også, eller nej, Game 7 blev han jo skadet i starten med anklen. Så man kan ikke bebrejde ham alt for meget, men jeg stoler stadig på ham. Og det samme med Jaylen Brown, der infamøst nok ikke kan drible til højre venstre. Og som nu er den rigeste spiller i ligaen. Jeg ved sgu ikke, jeg tror nok jeg tager den igen. Nogle måske synes det er kedeligt, men jeg synes nu alligevel det er meget spændende at se et potentielt Dynasty komme til magten. Så ja, det er min forudsætning, eller min prediction til NBA Playoffs. Så lad os se hvordan det går. Ses.